Det her træningsprogram virker ikke helt. Au. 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 Hej. Hej du. Slap, svand, slap, svand, slap, svand. Din lille kleine. Er du for slatten og slap til at træne? Er du en svækling? Bygget som en svamp? Nå, men nu kan du også få muskler. Hvad? Med ankerarme. De sidder fast som en handske. Bare blæs dem op. Hvor store vil du have dem? Normale? Lignede? Og for damerne? Med hår? Jeg var en svækling før ankerarme. Nu er jeg et fjol, så han er vilde med mig. Så bestil nu dit skvat. Wow, det var en god idé. Jeg vil være præcis som ham. Ja, jeg må se at få ringet.